Velkommen her til udstillingen. Victor Kronjans 125 år festival har løbet i Nakskov i godt 14 dage. Og udstillingen her, som jeg lige skal præsentere kort, det er tanken, at den vil kunne komme til at blive vist andre steder i landet. Forhåbentlig her i efteråret 23 i København, hvor den formentlig kan komme til at blive vist i den store hal inde i Københavns Rådhus. Festivalen har haft en glæde at kunne præsentere en helt enestående udstilling, bestående af 12 roll-ups af arkivleder Heidi Pfeffer, som har lavet udstillingen om Victor Kronjans liv i tekst og billeder. Og det er en fremragende udstilling, som kan man sige udfolder Kronjans liv og fortæller om Victor Kronjans liv og virke, inden han kommer til Danmark i 1905, og så frem til sin død her i Nakskov i 1985. Han er født i 1898 på St. Croix, de tidligere dansk-vestindiske øer, dengang en del af Danmark, og han kommer, som man nok ved, til Danmark i 1905 og bliver udstillet i Tivoli sammen med sin lillesøster i et bur, og det er der Victor Kronjans liv starter i Danmark. Victor Kronjans var jo et menneske, som favnede meget og kunne mange ting, havde mange talenter. Han kommer til Nakskov i 1919 og bliver her i Nakskov resten af livet, som sagt, og er på byskolen i Nakskov i 55 år. I 1943 der er han med til at stifte Nakskov Kommunale Musikskole, som var den første af sin slags i Danmark overhovedet. Og det blev hans livsværk, kan man sige. Victor Kronjans var musikmenneske, udover at være skolemand, så var han musikmenneske. Og der er generationer, der har lært at spille musik via Kronjans og fået glæde med musikken den vej rundt. Selve udstillingen skal jeg lige præsentere her. Og det er sådan, at i 1904-1907, der blev det arrangeret af en meget skøn maler, der hed Hugo Larsen. Han bliver bedt om, at de kræfter, der var på det tidspunkt, at man skulle beholde øerne på danske hænder, de sender så maleren Hugo Larsen til Dansk Vestindien for at skildre livet, som det levedes dengang på øerne. 1904-1907. Og Victor Kronjans, i 1905, der bliver han jo sejlet til Danmark sammen med sin lillesøster. Og det vil sige, det Hugo Larsen viser os af de mange malerier, skildringer og skitser, jamen det er jo faktisk sådan, som livet foregik lige præcis, da Victor Kronjans var barn på øerne. Så man skal nyde de her meget skønne malerier og skitser, som I kan se her. En anden ting i udstillingen, det er en helt særlig historie, som jeg kom på sporet af i foråret her, da jeg begyndte at planlægge og fik idé til Victor Kronjans Festival 125 år. I det Kronjans jo gik på Det Kongelige Vajsenhus fra 1905 og 9 år frem. Og der var han elev sammen, og det var hans lillesøster jo også på skolen her. Og i 1908, der kan man læse i Vajsenhusets historie, omkring historien omkring Vajsenhuset, at en maler, der hed Milton Jensen, bliver bestilt til at lave nogle malerier, vægmalerier, til skolen. Og de bliver malet, og i 1908-9 stykker, der står de færdige, og de er der den dag i dag, og er totalt ukendte for andre end de mange mennesker, der selvfølgelig har været elever på skolen og ansat på skolen. Og der går jeg ind her i foråret 23 og spørger, om jeg må se de her malerier, det måtte jeg jo selvfølgelig godt. Og så havde jeg en fotograf med, som tog nogle billeder med henblik for at få taget nogle rigtige professionelle billeder af malerierne, fordi de sidder fast på væggen, sådan nogle vægmalerier. Og det er blevet til adskillige fra Milton Jensens hånd, adskillige vægmalerier, og der har, kan man sige, opdraget været, og det har været, at man skulle skildre Danmark og vise eleverne i de her undervisningslokaler, hvordan der så ud i det danske rige. Og dermed også, som der står i annalerne der, også bilandene, og det gælder så Island, Grønland, Færøerne, og også Dansk Vestindien, og så en del udsigter fra selve Danmark.
Og det er det, Milton Jensen gør fremragende. Og det har været mit ønske, og det lykkedes med lidt støtte fra forskellige steder, at få affotograferet Karin Rørbæk. Fotografen har affotograferet de her vægmalerier, som I kan se. Nogle meget skønne og fantasifulde vægmalerier. Og også så udmærker det sig ved, at der faktisk er fire vægmalerier, som skildrer dansk Vestindien. Og der er et fra hver af øerne, som I ser, og så er der faktisk et, som kan man sige adskiller sig helt og aldeles, nemlig en lille dreng, der kravler op af en palmestamme, op til en palme. Og det, der har jeg en helt særlig teori i det, jeg forestiller mig, at Victor knækken, han har rendt rundt på Vejersenhuset, hvad han gjorde, og så har han måske gået op til Milton Jensen en dag og sagt, hvor er de flotte, de her vægmalerier, og nu maler du noget fra Dansk Vestindien. Jeg skal sige, at Milton Jensen var aldrig på de danske vestindiske øer, modsat Hugo Larsen. Så Milton Jensen har ladet sig inspirere, måske af Hugo Larsen, måske af nogle postkort, hvad ved jeg. Men det her fjerde vægmaleri omkring Dansk Vestindien, der er en helt særlig historie i det, at Victor Kornis i sine erindringer, som hedder Fra St. Croix til Nakskov, udkommer 1977, erindringsværket. Den her bog, fortæller Victor Kornis faktisk, at han i sit barndomshjem derovre, de var ludfattige. Det var et meget, meget forsøgt område på det her tidspunkt, og Danmark havde forsøgt at sælge øerne i rigtig mange år. Og det lykkedes så, om man så må sige, i 1917. Men Victor, han fortæller så, Milton Jensen, ser jeg for mig, maleren inde på Vejenshuset, ja, hvad lavede vi det år, vi var nede ved stranden, og vi svømmede, det skriver vi, at Victor Kornis selv svømmede ud i vandet, det var livsfarligt. Der var faktisk en af kammeraterne, der blev et eller en hej. Hvad lavede vi ellers? Jamen, så kravlede vi op i palmerne, og det ville min mor ikke have, men vi gjorde det alligevel. Og må ikke det er den erindring, som Victor har givet videre til Milton Jensen, det vælger jeg at tro, at det er en meget, meget skønt vægmaleri, det her. Og så endelig, så er der jo, inden jeg går nævner bysten, så er der henne på en roll-up herinde, længere henne, der er der jo tre våbenskjolde. Og de er også særlige, i det de jo symboliserer Dansk Vestindien, København og Nakskov, våbenskjolde. Og de hænger på en kæmpe frise oppe i festsalen på Københavns Rådhus. Og dette rådhus står færdigt lige præcis i 1905, hvor Victor Kornis, jo, som kommer til Danmark i 1905, skal udstilles og bliver udstillet over i koloniudstillingen over i Tivoli i 1905, sammen med sin lille søster. Hver dag fortæller han, skriver han i sine erindringer, fortæller han, at han går sammen med sin lille søster over Rådhuspladsen ledsaget, fordi det var jo meget, meget usædvanligt at se et mørkt menneske. Så det har ikke været helt sjovt for Victor og Alberta at gå over Rådhuspladsen. Og der kunne de jo se det kæmpe hus, Rådhuset, som netop bliver indviet i 1905, og der er den her frise der. Og den her frise, den er meget, meget skøn, og der har jeg så udvalgt de tre, nemlig Victor Kornis rejse, våbenskjolde, kan man sige, for Dansk Vestindien, København og så Nakskov. Det var der, Victors rejse kom til at foregå. Og så endelig her, så går jeg jo så til bysten, som jo også har sin egen helt særlige historie. Og kig godt på den. Det er et mesterværk. Og her står så Vener 1921, og det årstal, det refererer til følgende, at Victor Kornis, som jo kommer til Nakskov i 1919, bliver indkaldt som soldat, og det skulle han aftjene inde i København. Og en dag, så kommer der en mand, som er officer på stedet og siger, det er mit navn er Vener, herr Kornis, jeg er autodidakt billedhugger, må jeg lave en byste af dem? Og det måtte han godt, selvfølgelig. Og der bliver lavet en gipsbyste, og den bliver udstillet på Charlottenborg i året efter, i 1921. Og den kommer så til at stå efter nogle år i Nakskov, i
Victor Kornins hjem, og der står den til Kornins dør, og i dag står den hos et barnebarn af Victor Kornins. Jeg synes, det var meget væsentligt, at udstillingen her også fik en kopi i gips af den originale gipsbyste, det er den, man ser her. Og den har, udover at den har en stor skønhedsværdi, så har den også det i sig, at den skal fungere som reklamesøjle. Reklamesøjle for, at der er ved at gå en indsamling i gang, nemlig at der bliver lavet en indsamling, som handler om, at der skal laves en bronzeafstøbning. Bronzebyste af den originale gipsbyste. Og denne byste skal så af tanken, vi håber og tror også på, at projektet kan lykkes, at vi får samlet penge ind til, at den her bronzebyste bliver afsløret og stillet op i Victor Kornins fødeby i Frederiksted på Sankt Croix næste år i 2024, som en tak fra Nakskov, Lolland, for Victor Kornins livslange virke her på Lolland og i Nakskov. Victor Kornins var jo et offentligt menneske, offentlig person, som rejste rundt i Danmark og holdt foredrag og spillede på sin harmonika og sang Nikospiritus og så videre. Så der er mange, der stadig erindrer og husker, man har mødt Kornins rundt omkring i landet. Men hans Kornins, kan man sige, livsvirke, hans skæbne, livsskæbne er jo så forunderlig og så særlig. Han er jo i sig selv et lille stort stykke Danmarks historie. Og så skal jeg runde af med at sige, at Kornins jo kom hernede til Lolland som Weissenhus sommerbarn, som 9-årig første gang ude i Avnede, 5-6 km ude fra Nakskov. Og der blev han modtaget med stor kærlighed og omsorg, og det blev hans paradis på jord. Og der kom han som skoledreng og som voksen menneske, og han valgte så sidst på livet, at han ville begraves på Avnede Kirkegård. Og der er en meget smuk gravsten derude, og der var det festivalens ønske her, at der blev nedlagt en mindesten med et citat fra Victor Kornins. Og det citat, det vil jeg gerne lige læse op som afslutning på den her lille rundvisning. At bygge bro mellem hvid og farvet. Jeg er overbevist om, at det var i denne livsgerning, Gud ville bruge mig, da jeg i sin tid som 7-årig blev taget ud af mit vestindiske miljø og ført til Danmark.